Godmorgen og velkommen alle sammen. Og denne morgen så skal vi fortsætte med ugens tema, naturen som læremester. Og jeg har fået det her lille enkle tema, livets mening. Men så er det godt, jeg har en ven i Sverige, for han for nylig så sendte han lige forklaringen til mig. Og så sagde han, eller han skrev, livet det er som en golfbold, en række hårde slag, indtil man ligger der i hullet. Tja, det var ikke det mest optimistiske billede på livet. Jeg vidste, om det er meningsløshed, der nu udtrykker. Det er i hvert fald ikke Martinus billede på livets mening. Men den anden side er det, når vi kigger ud fra Martinus perspektiv, så ligger der noget i det. Hvis vi kigger ud i verden, er der så ikke millioner af mennesker, ja måske til og med milliarder af mennesker, som oplever de her hårde slag i form af sygdomme, i form af krige, konflikter. Er det 25 millioner mennesker, som lever i flygtningelejre i dag? Det er ikke de mest opmuntrende beskrivelser, vi får af det liv, de lever. Så der er jo noget rigtigt i det, at det er hårde slag. Men meningsløst er det ikke, beskriver Martinus. Og Martinus han siger selv, at hele hans verdensbillede, en af hovedopgaverne i første omgang, det er virkelig at forklare mennesker, alle os, at der er mening i livet, og der er mening netop i mørket. Det er det, der er den store udfordring for menneskene, at forstå, at dette mørke af disse lidelser dybest set bærer på guld, netop den indkapslede visdom, som efterhånden bliver resultatet. Det er netop takket være, beskriver Martinus, al den smerte og den lidelse, som vi kommer igennem. Og vi kommer igennem det liv efter liv, for vi havner jo ikke i det hul. I hullet der, der havner vores krop eventuelt. Men kroppen, beskriver Martinus, er jo kun redskabet for den bevidsthed, som netop gennem al smerte, alt lidelse forædles. Så det lys og den kærlighedsevne, vi er i, netop takket være smerterne udvikler, og den visdom ved efterhånden at forstå, hvordan undgår vi den smerte. Det er det, der skaber lyset. Det er det, der skaber, at vi en dag kan leve et helt andet liv, og også et endnu bedre liv, end de gode liv, som mange af os forhåbentlig lever. Så lyset og mørket i det store perspektiv, Martinus giver os i sit verdensbillede, de er helt uadskillige. De er en forudsætning for hinanden, uden lys, intet mørke. Men vi vender tilbage til det. For det der med livets mening, det har vi jo altid spekuleret over. Og denne her person, som står og kigger ud i nattehimlen, har Martinus tegnet på dette symbol, kan man sige, opforstørret millioner eller milliarder gange, jeg ved ikke hvor mange gange, for at forklare, jamen vi i et vist perspektiv, så ser vi lige sådan ud som den mælkevej, han står og betragter. Og her er det jo interessant nok, at Martinus verdensbillede faktisk er afhængig af den naturvidenskab, som er vokset frem, ikke mindst når det gælder at forståelse af, jamen hvad er vi? Vi ser så faste ud i vores kroppe. Men dybest set, så ved vi jo godt, at vi består af molekyler og atomer, og hvordan er strukturen på dem? Jeg ser, det vidste man ikke, hvis Martinus var kommet med sit verdensbillede i 1800-tallet. Så på en måde kan man sige, at Martinus kommer med sine teorier, med sin
kundskab på baggrund af den bro, som naturvidenskaben er for åndsvidenskaben, som Martinus også forklarer. Netop dette, at man graver ned i det små, man graver op, eller med teleskoper, så ser vi ud i det store. Og det er faktisk forudsætningen for, at med den kundskab, vi har fra naturen, takket være videnskaben, jamen det er der, vi også kan relatere til Martinus' symboler. Fordi ville det ikke være logisk at antage, jamen vi ved jo godt, at selvom vi ser på os i det her perspektiv, så er det stadigvæk os som levende væsener, der bare i det perspektiv ser sådan ud. Og det er jo det samme billede, kan man sige, som er Mælkevejen derhenne. Og så kan man jo stille det logiske spørgsmål, jamen hvorfor skulle Mælkevejen så ikke også repræsentere et levende væsen? Og det er jo netop på den måde, Martinus bruger de kendte fakta til at lave slutninger om livet. Og her er det den konklusion, jamen hele verdenssaltet er dybest set levende. Og det er jo interessant, fordi i dag er der jo forskere, som ligger måske i forkant, kan man, vil jeg tro, uden at jeg har den dybe indblik i det. Og jer, der er i Verden Aktuelt-gruppen, I vil i dag se en film, som netop viser forskere, som begynder at ane, at det derude er lige så levende som det, som os og det, vi har i os i form af organer og celler. Og Martinus udvider dette livsprincip i det uendelige, kan man sige. Og når det gælder det her med forståelsen af livets mening, så er der jo også uendelig mange mennesker derude, som hævder, at der ikke er nogen mening. At alt liv er opstået ved en tilfældighed. Men alligevel er det interessant, at man forsker og søger alligevel at finde sammenhænge, at se, hvordan det hele er organiseret. Og denne søgen, denne jagt, vil Martinus beskrive som dybest set en jagt efter at finde den mening, som man måske i sit dagsbevidsthed fornægter findes, fordi man måske er indoktrineret i et sådan ting som en modstand, en reaktion mod den autoritetstro, vi tidligere havde, og som man ser, at mennesker har, når det er en trosbaseret kundskab, hvor det er en straffende Gud, for eksempel, som ved det hele og har skabt det hele, og i øvrigt sidder uden for sin skabelse. Men dybest set, siger Martinus, søgen efter al kundskab er dybest set en søgen efter mening. Hvorfor? Fordi dybt i os alle sammen, som Martinus beskriver os som evige væsener, der er der en kerne, som er urokkelig. Og der er der også det håb og denne anelse om mening. Men for eksempel synes jeg også, det er interessant med håbet, hvis man kigger på mennesker, som lever under meget forfærdelige forhold, så er det egentlig utroligt at opleve, hvilken håb jeg gætter på, og håber virkelig, at mange af de mennesker, som lever derude i flygtningelejre og forfærdelige forhold, at de bevarer og har det som et aktivt håb. For det er, for der er altid en lysere fremtid i vente. Og det har vi som en ubevidst kundskab. Hvorfor? Fordi vi har levet i al evighed, beskriver Martinus. Vi har oplevet lyset, og vi har oplevet mørket, og vi har oplevet lyset uendelig med gange. Og denne evige kerne i os ved, at det er tilfældet. Det er det, vi nu er begyndt at vågne op til, og blandt andet med hjælp af Martinus' analyser, til at gøre til en dagsbevidst kundskab. Hele menneskeheden i dag er i dette brydningspunkt, hvor vi begynder at vågne op og forstå, hvad det hele går ud på. Og allerede i begyndelsen af livets bog, i stykke 6, der taler Martinus om, hvor vigtigt det er dette med at forstå
hvad tilværelsen er for noget. Og her får vi en af Martinus' lange sætninger, som der er endnu flere af i begyndelsen af hans værk. Og der skriver han sådan her, fordi han inden har sagt, at det er klart, at vi alle sammen søger efter lykke. Og så skriver han, da denne lykke eller fuldkomne skæbne for individet således betinges af et absolut sandt kendskab til tilværelsens dybeste love og evige grundprincipper, og dermed kendskabet til selve livets mening. Vil tilegnelsen af et sådan kendskab for det kosmisk set endnu ubevidste jordmenneske være identisk med det absolut eneste fornødne? Ja, så hvis vi bare forstår, hvordan livet er skruet sammen, de evige love og principper, så vil vi forstå livet, og så vil vi kunne skabe en lykke for os. Det er sådan set det, han skriver. Lige her skriver han ikke, at det er en lang proces, at det er noget, der tager flere liv. Så vi må have lidt tålmodighed med denne proces. Og det er også interessant at sige, at jeg synes flere gange, så kommer Martinus ind på, at dette med at forstå livet, har man læst godt og grundigt i værket, så til sidst, så synes man måske, at nu har jeg forstået. Men se, en ting er at forstå noget, noget andet er at opleve det. Og det er, Martinus kan hjælpe os med at forstå, men selve at komme til den oplevelserne indefra, at livets storhed og genialitet, det er denne proces, hvor han ikke kan hjælpe os, så at sige. Det er vores egen vej, vi må gå. Men hvordan er det så, han beskriver livet? Jo, som jeg har været inde på, beskriver han, at hele verdensaltet er dette vibrerende ocean af liv. Liv i det store, liv i det små. Og der er et alt omfavnende væsen, som rummer alle disse levende væsener i det store og i det små. Og det er det væsen, Martinus også bruger begrebet Gud eller guddommen for. Og på symbolet her markerer Martinus guddommen som helhedsvæsenet, og alle de individuelle individer, som lever i det store og små, med vores jeg'er repræsenterende af den hvide små cirkler i periferien. Og det vi skaber, som kommer her, bestående udelukkende af levende individer, han kalder os gudesønner, men jeg synes, skal vi ikke i dag kalde os gudebørn? hvordan er det her liv organiseret? Som liv inde i liv. Og det er det, vi oplever jo nedad i vores organisme. Vi har levende organer, vi har levende celler, men det fortsætter i det uendelige nedad og desuden også opad i det store. Vi har lever. Vi kan ikke være levende, hvis ikke vi havde et levende univers. I første omgang er det jordkloden, men jordkloden gælder det samme for, som lever i sin organisme, nemlig solsystemet, i galaksen osv. Og dette er altså en evig foretagelse og uendelig. Og så beskriver Martinus, jamen det liv, vi lever, det er noget, der udfolder sig som en kosmisk rejse på 6 forskellige tilværelsesplaner. Så når vi befinder os her i slutningen af dyreriget, så er det fordi, vi har rejst tusindvis af inkarnationer, for vi rejste os på 2 ben, men inden da er det måske millioner af inkarnationer, jeg ved det ikke, Martinus har ikke sat tal på, som primitive dyr og mere og mere højtstående dyr, og inden da var det planteriget, og inden da kom vi ud af de åndelige verdener, af lysets verden, gennem mineralriget. Og foran os har vi så det, vi egentlig længes efter. Det, vi hele tiden går rundt og kalder os, nemlig mennesker. Men hvor Martinus siger, jamen vi er egentlig ikke rigtige mennesker endnu. Vi er stadigvæk pattedyr. Det er en erkendelse, som måske er lidt hård at sluge,
Men en dag vil vi faktisk ikke være pattedyr. Da vil vi repræsentere helt andre organismer, endnu mere forfinede organismer, end den forfinelsesproces, vi kan se i evolutionen, som har fundet sted. Og så vil vi kalde, og derfor kalder Martinus det næste tilværelsesplan på vores kosmiske rejse for det rigtige menneskerige, og så kommer der højere åndelige verdener i lys. Og det er ikke bare dette kredsløb, det er spiralkredsløb. Det er ikke sådan, for så beskriver Martinus også, hvis vi kun havde et kredsløb at løbe rundt i. Hamsteret virker ikke til at blive træt af sit hamsterhjul, men i princippet så vil vi blive det vil være for kedeligt. Næh, livet er i stadig nye kredsløb. Og det er også på den måde, at vi udgør til sammen en helhedsorganisme. Vi er helt flettet sammen med hinanden. Her kan vi se, eller jeg vil snarere sige, at dette med kredsløbsprincippet, er der noget, vi kan se og få bekræftet ude i naturen, så er det jo netop det. Vi kender kredsløb fra mange steder. Og Martinus, han går så langt, han siger, jamen alt liv, alt skabt manifesterer sig i kredsløb. Der er ikke noget, der ikke er bundet i kredsløb. Og vi ser det på vandets kredsløb derude, vi ser på døgnets kredsløb, det er jorden, der snurrer rundt, og det er hele systemet, årskredsløb. Alle disse kredsløb og vores reinkarnationskredsløb. Og netop nu, så råber naturen jo lidt om hjælp, på grund af, at vi er i gang med at ødelægge nogle af de af naturens kredsløb derude. Med hele miljøproblematikken kan måske, jeg tør ikke at sige det sådan absolut, men jeg vil næsten tro, at man skulle kunne sige, der er nogen, der er bedre indsat dette end mig, at problemerne i vores miljøproblemer, det er, at vi har ødelagt kredsløbene, de naturlige kredsløb. Vi sender ting ud i vandet, som ikke kan omsættes. I gamle dage var der ikke noget, der blev i vandet i umindelige tider. Men de forskellige kemiske forbindelser, vi har opfundet, de er naturfremmede, så at sige. Så kredsløbene fungerer ikke, som de skal. Og går vi ind i vores krop, jamen der har vi jo, er det helt tydeligt, vi har åndedrætskredsløbet, vi har blodomløbet, vi har al næringsoptag osv. Og hver eneste celle er små individer, som har brug for energi og afgiver energi, og hvad de nu gør, alle disse celler, som kemiske fabrikker. Og når vi bliver syge, så er det i princippet på grund af, at nogle af disse geniale kredsløb, som skulle findes der, og det er jo genialt, er det ikke egentlig forunderligt, at alt det her fungerer? Vi har, er det 70 billioner celler i vores krop. Det er da ret fascinerende, at det overhovedet, at vi ikke bliver mere syge, end hvad vi gør. At der ikke er lettere, at der går noget galt i alle disse systemer, som fungerer. Så kredsløbsprincippet er et helt grundlæggende, fundamentalt i en evig princip, at disse evige principper, som Martinus beskriver, netop bærer verdenssaltet og gør det muligt for os at leve meningsfulde liv. Men hvis vi skal leve et meningsfuldt liv, det handler om, jamen, hvad er det, vi oplever? Og hvordan er det egentlig, vi oplever? Eller hvad er det, vi oplever? Vi skal ikke gå så dybt ned i detaljerne, men denne detalje er helt afgørende. For uden kontrast, ingen sansning. Uden sansning, ingen oplevelse. Og uden oplevelse, intet liv. Ja, Martinus går så langt, som han siger, jamen livet, det handler om at opleve det. Det handler om at leve. Jamen så kræver det jo netop, at vi skal kunne opleve.
Men vi kan ikke opleve noget som helst uden dets kontrast. Når nogen taler om, at det er varmt, så ved vi det, fordi vi ved, hvad kulde er. Når nogen taler om ungdom, så ved vi det på baggrund af alderdom. Når nogen taler om sygdom, så kan vi kun definere sygdom ud fra os at vide, hvad sundhed er. Når nogen taler om krig, jamen så ved vi det på baggrund af fred. Og lyset, hvordan skulle vi definere lyset? Kan vi forestille os den tanke, at vi levede hele tiden i lys? Alt var det kulminerende lys. Og det var det eneste, vi vidste. Ja, så ville vi ikke vide det heller. Så var vi et ikke-liv. For det, der giver livet, det er netop kontrastprincippet. Og det er jo her livet, og for jeg har tænkt i flere år sådan nu og da, jeg skal ikke sige, at min tankevirksomhed var, og den er måske også meget, hvad skal man kalde det, banal. Men jeg har jo læst alt det her om kredsløb, og så tænkte jeg, jamen hvorfor er det nu, at livet ikke kan være lineært, apropos at falsifiere påstande. Og så, jo mere jeg tænkte på det, og tænkte på det her med kontrasterne, så begyndte jeg, tror jeg, at forstå pointen i Martinus. For hvis vi lever her, og skal bare fortsætte med oplevelser i en uendelig kæde, i et lineært forløb, så ville kontrasten efterhånden forsvinde. Ah, men her oplevede jeg mørke. Nå, men så kan det, jeg opleve noget lys. Men hvis jeg så fortsætter med at opleve lys, jamen, så bliver det et ikke-liv. På et eller andet tidspunkt, så må jeg tilbage til mørket. Så for mig begyndte det at blive logisk, dette med kredsløbet. Jamen, så kan nogen måske sige, jamen, kunne vi ikke bare lys, lidt lys her i dag, og så mørke i morgen, og så lys i overmorgen, og så mørke. Men der glemmer vi en anden ting, og det er, at både det at opleve lys og det at opleve mørke, det er organiske processer at skabe lys og at skabe mørke. Hvis det bare havde været sådan, jamen i morgen, i dag har været en dårlig dag, så i morgen vil jeg have en lys dag. Det er ikke sådan, det foregår. Det er faktisk, beskriver Martinus, det tager flere tilværelsesplaner at komme fra lysets riger. Og med den mættelse, jeg har fået i lysets riger, hvor kontrasten netop begynder at ophøre, som Martinus også beskriver her, netop i dette symbol, som hedder den evige verdensplan, og hvor han her i periferien netop beskriver, jamen det mørke, det eneste sted, hvor der er virkelig mørkt i tilværelsen, det er her i dyreriget. Og så må man sige, ja, men her i menneskeriget ser det jo også lidt mørkt ud. Så det kan da ikke være så godt, når Martinus siger, jamen det er kun i en sjettedel af tilværelsen, som vi oplever smerte og lidelse. Men her beskriver Martinus, at her er forædlingsprocessen sket. Det er takket være dette mørke, at vi har, når vi har spist tilstrækkeligt på kundskabens træ, på godt og ondt, at jeg kan vælge lyset. Uden den viden, jeg har fået, uden den medfølelse, jeg opøvede, så vil jeg ikke kunne skabe lyset her, som jeg faktisk kommer til at gøre. Men mørket findes der som visdom, kilden til den visdom, og den evne, jeg har udviklet gradvist. Så derfor kan vi ikke hoppe fra mørke til lys fra den ene dag til den anden, fordi det største lys er så umådeligt meget større, og kræver, som sagt, for at komme til det kulminerende lys, som findes her, det kræver altså 1, 2, 3 tilværelsesplaner for rent organisk, bevidsthedsmæssigt at bygge op. For det er den skabte verden, det er det kredsløb, og det er organiske processer.
Jeg tror også, vi alle sammen har oplevet, at jeg vil gerne være kærligt menneske. Meget mere kærligt menneske. Men det er ikke sådan, at jeg siger, at i morgen skal jeg være 100% kærlig. Det er ikke sådan, det foregår. For jeg er i en skabelsesproces, hvor jeg er der med mine lyse sider og med mine dyriske sider stadigvæk. Det er en organisk proces. Men det, som er helt afgørende her, som jeg nu har beskrevet, det mørke, vi ser her, det er altså kundskaben om mørket. Og når vi er i det rigtige menneskerige, har vi i øvrigt så meget lyst, vi kommer selv fra lidelsernes verden, der har vi så meget lyst til at hjælpe individerne, som er i mørket, at en stor del af vores opgave her i det rigtige menneskerige, hvis jeg har forstået Martinus rigtigt, det går med at være forsynets operative, eller Guds operative redskaber som forsynsvæsener for at hjælpe os. Og være skytsengle for eksempel, og på alle mulige andre måder støtte op omkring i den fysiske verden. Når man selv har forladt den fysiske verden til fordel for den åndelige verden. Og så opnår vi så lyset her, og som sagt, det kan vi ikke leve i al evighed. For det, der sker, det er nemlig, at visdommen her, den forsvinder om mørket. Og jeg mættes af det enorme lys, hvor jeg til slut bliver næsten identificeret helt og holdent, eller lever i det med intuitionen i sin højeste udfoldelse. Og alle mine oplevelser handler om evighedsperspektiv. Hvor jeg begynder næsten at falde, det er min egen måde at forstå det på, at vi begynder næsten at miste kontakten til det skabte. Selvom vi giver idéer og så videre til visdomsriget. Men vi er i denne evighedsverden, hvor vi mættes af alt det lys, vi oplever der. Vi ved, at vores jeg og Guds jeg kan ikke være mere sammensmeltet end netop der. Og vi begynder at tabe forbindelsen til egentlig måske den skabte verden. Og der opstår så vendepunktet, hvor vi kan se, at så begynder mørket igen, men ikke som oplevet lidelse i disse tilværelsesplaner, men som en længsel efter at igen at frigøre sig fra helheden egentlig. Og det er der, vi står i dag og ved ikke, at vi tilhører denne helhed på dybet. Vi oplever det ikke. Vi begynder måske teoretisk at forstå det, men vi er ude med vores individualitet, og men det har taget denne tid at komme ud, for eksempel af flokbevidstheden, som vi stadigvæk kæmper med her i dyreriget, og blive selvstændige og individualistiske. Men det er vel det, som vi hørte i går, de unge mennesker meget repræsenterer, denne længsel efter at være sig selv, og finde ud af tingene selv, og selv skulle opleve og forstå og finde sin egen veje. Og det er jo præcis, som det skal være. Men det helt centrale her, det er, fordi at vi har oplevet verdensbilleder, hvor der tales om en dualitet mellem en kærlig magt og en mindre kærlig magt. Om det er en kærlig Gud og en djævel. Se, her lykkes Martinus, eller her beskriver Martinus, jamen de oplevelser, mennesker har haft af verdensbilledet, som er dualistisk på den måde, det handler om den egne dualisme. At vi selv har haft så meget mørke i os, så vi har projiceret det ud i et verdensbillede. Vi har skabt Gud og verdensbillede i vores eget billede, så at sige. Men nu er tiden ved at komme til, at vi kan se, jamen, hvordan er det egentlig? Og sådan som det egentlig er, det er, at det er lyset, der er kun ét. Én kraft, én magt, én altomfattende kærlighed. Og det er guddommen og guddommens bevidsthed. Det er helheden. Men derimod så har guddommen to sider. Så det, der er Martinus bruger det, skriver sådan her. Mørket er guddommens sekundære bevidsthed, mens lyset er guddommens primære bevidsthed.
Jamen, har vi noget evidens for det, hvis vi kigger ud i naturen? At det er lyset, som er kraften. Og hvordan er det nu? Nu er der gået nogle uger efter Sankt Hans og sol. Hvad hedder det? Midsommer? Hvad hedder det nu? Sol. Sommersolværv. Hedder det sådan? Solværv. Og det betyder, at nu begynder det at blive mørkt, helt mørkt igen om natten. Ikke? Sådan cirka. Jeg har ikke været op og studeret hver nat, må jeg tilstå. Men hvorfor er det nu egentlig, det bliver mørkt? Er det fordi, der kommer en sort sol op og tager magten? Nej. Det er på grund af, at lyset forsvinder. Solen lyser nemlig et andet sted. Ikke? Lyset forsvinder. Og det betyder, at mørket er dybest set ikke en kraft i sig selv, men det er fravær af lys, og det er noget helt andet. Og derfor er mørket også synonymt med uvidenhed. Lys er synonymt med viden. Vi bruger det i alle mulige udtryk for, der går et lys op for mig, altså jeg kommer i kontakt med viden. Lys og viden er to sider af samme sag. Mørke og uvidenhed, det er det, vi lever i nu. Men vi begynder at forstå, og vi begynder lykkeligvis at have flere og flere lyse oplevelser. Og derfor ser vi også her på billedet, at mørket er indlejret, så at sige, i lyset. Når det gælder det lys, som Martinus beskriver, findes på de åndelige tilværelsesplaner, så er det af sådanne dimensioner, som er bygget op af intelligensenergi, følelsesenergi og ikke mindst intuitionsenergi, som jo er den kærlighedsenergi, så at sige, som er alt gennemtrængende. Og derfor er dette mørke ikke så mørkt, som vi egentlig skulle tro på en måde. Fordi alle de væsener, som befinder sig på de åndelige tilværelsesplaner, som udgør guddommens primære bevidsthed, det er dem med deres kærlighedsbevidsthed, som er ophavet, eller som Martinus skriver om her. Det er således igennem disse sværes væsener, at guddommen udfolder hele sin primære bevidstheds strålende lys i form af alvisdom, alkærlighed og almagt. Og hvad betyder det for os her i mørket? Det betyder, at takket være denne åndelige verdens nærvær i form af den kærlighedskraft, som findes her i rummet overalt som Guds primære ånd, den er med til hele tiden at støtte os. Og rent konkret er der skytsengle til os alle sammen. Og der er en overordnet redskaber til at lede menneskenes udvikling. Til for eksempel at se, nu skal vi have en Buddha ned. Nu skal vi have en Kristus ned. Nu er det tid for Martinus, men også de store videnskabsmænd, som implementerer og som får ny videnskab ind i verden. Alt dette, det styres fra den åndelige verden. Og i virkeligheden er det ikke anderledes, end når vi, så længe vi har børnene meget små, så er det os med mere kundskab, med mere erfaringer, som er med til at beskytte og styre deres liv på bedste måde. Det er egentlig samme princip. Men det er også den kærlighedskraft, som Martinus beskriver som verdens altets grundtone er kærlighed. For der man har måske spekuleret på, hvor kommer den kærlighed fra? Jamen det er den bevidsthedskraft, som alle individerne i de åndelige verdener spreder omkring sig og bruger også her i de fysiske verdener. En anden lille detalje med dette mørke,
Jamen, det er da godt, at vi havner i et hul en gang imellem, for det er jo ikke os, der havner der. Det er kroppen, der havner der. Og så kan vi få lov til at gå på ferie. Selvom vi er her i den hårde fysiske verden, så får vi lov til faktisk hver nat at rejse en tur i de åndelige verdener. Få en pause. Og hver gang vi har slidt vores krop op af den ene eller den anden anledning, ja, så får vi også en rejse i de åndelige verdener. Så lyset er i allerhøjeste grad nærværende her i mørket, og også i seksualiteten, som netop er det lys, som har bragt os som dyr og som dyre mennesker, og som nu opretstående næsten mennesker igennem mørket. Tænk, hvis vi tog seksualiteten og familieskabet og varmen i familiestrukturerne væk fra dyreriget. Så ville det ikke lyde så godt derude om foråret. Fuglesang og så videre. Og alt muligt andet. Så her har vi også Guds ånd i mørket. Ja, Martinus taler faktisk om, at den seksuelle orgastiske oplevelse, det er kosmiske glimt, men uden intellektualitet. Det er simpelthen bare denne åndelige behagsoplevelse. Hvis vi nu skal summere, jamen hvad er så livets mening? Ja, livets mening, rent overordnet, det er at opleve og at skabe. Men se, vi befinder os jo på forskellige steder, så derfor er livets mening for det enkelte individ helt afhængig. Det afhænger af dets placering i kredsløbet. Og det afgøres af vores længsler. Så hvis vi nu tager individer, plantevæsener, planteindivider, jamen se, så er de et helt andet sted. Og netop der, hvor de er, så er der en anden mening med deres liv. De har endnu ikke skabt den totale frigørelse fra lyset, så at sige, og kommet ud til kontrastoplevelsen i mørket. Så de har en helt anden længsel, som styrer dem imod at skabe videre og indgå i dyreriget og blive de værste kæmpere, de største kapitalister, de største mordere osv. osv. for virkelig at få kontrastoplevelsen til lyset. For først der, hvor vi befinder os så, hvor vi har en helt anden mening med vores liv her nu. Vi er ret trætte af alt dette mørke. Vi ønsker fred. Vi ønsker, at vi kan være raske og sunde. Vi ønsker noget helt andet. Så der er individuelle længsler, som afgør. Og endnu mere individuelt er det. For det, som jo er genialt i dette verdensbillede, Martinus giver, det er jo, at der findes en frihed for hver individ til at være ude på sin egen unikke rejse. Er det ikke lidt fascinerende, og det ser vi derude i naturen, hver eneste snekrystal er forskellig fra de andre snekrystaller. Iskrystaller, hvad vi kalder dem. Og er vi 7 milliarder mennesker, vi prøver samtidig at få de her tvillinger til at være helt identiske, men det er de jo ikke. Og vi er det ikke magisk, hvor forskellige med 2 øjne og næser, hvor forskelligt det kan være. Og på den måde, så er der det, vi livet udviser, det er stadig nye skabelsesprocesser. Der er ingen, der har levet det liv, I lever. Der er ingen, der vil komme til at leve det liv, I har levet. Hver eneste individs livsoplevelse, og det vil sige livsskabelse, for det er os selv, der iscenesætter, hvordan vi kommer til at leve vores liv. De er unikke. Det betyder, at hele verdensaltet, med disse uendelige antal af individer, hele tiden fornyer verdensaltet med nyskabelser. Der er ikke en eneste skabelse, som kan kopieres. Der vil altid være det her klit, der sagde, at man ikke kan gå ned i en flod 2 gange, eller også var det en anden. Men det er jo det, der ligger i det. Og er det ikke fantastisk at tænke på?
For her har vi uendeligheden i alle dets aspekter. Og det betyder også, at guddommen hele tiden er vidne til nyskabelse. Guddommens bevidsthed består hver eneste sekund, hver eneste dag, hver eneste årti af nye skabelsesfænomener. Ganske vist er der nogle principielle ens detaljer i vores måde at skabe på og i rejsen, vi tager. Men selve udformende i detaljer, i nuancerne, i farvesætningen, som vi vist hørte i går, det står vi selv for, og det vil altid være nyt. Det er næsten større, end man kan rumme, synes jeg. Så nu vil jeg vende, for det, som måske er mest interessant for os, det er livets mening for os jordmennesker i dag. Og det drejer sig om at blive et bedre menneske. Det er livets mening, at menneskene skal blive fuldkommnere, mere humane og kærlige, mere kunstneriske og mere begavede. Udviklingen går den vej, og mange mennesker er nået så langt frem, at de hellere end gerne vil arbejde med på deres egen udvikling. Og det synes jeg også er et meget tydeligt tegn med alle selvhjælpsbøger. Er det ikke på grund af, at vi har en længsel efter at selv bidrage? Vi begynder at ane mere og mere, hvem er herre over mit liv? Hvor vi tidligere var helt overbevist om, at det var de andre, der var herre over mit liv. Det var chefen, og det var partneren, og det var alle de andre. Og det var dem, der førte krig mod os, og alt hvad det nu var. Men den store vendepunkt, det er jo, når vi begynder at indse, det er faktisk os, der skaber vores liv. Og så kan det nok være, at vi begynder at lede efter nogle redskaber. Jamen, hvordan er det nu lige, jeg skal gøre det på den bedste måde? Og her er det jo, at selvhjælpsbøgerne kan være en stor hjælp, og også alle de analyser, så vi forstår helheden, som Martinus kommer med. Martinus, og det her det er fra Grandkursus, som jeg jo virkelig kan anbefale, fordi det er i sammenligning med teksten fra Livets Bog 1, hvis der er nogen, der synes, det er svært at læse Livets Bog, jamen så er Grandkursus lige præcis noget, fordi det er foredrag, Martinus holdt, hvor han faktisk sagde de 15, inden han startede serien med de 15 foredrag, at han gjorde det for at på 15 foredrag give et overrids af hele verdensbilledet. Men det er på grund af, at det er talte foredrag, der er skrevet ned, så er det meget let tekst at læse, samtidig med, at han kommer i dybet. Så når vi sidder der i studiegrupperne, så vrider vi vores hjerner for at forstå det hele, hvor han på lille plads kommer dybt ned. Men det er stadigvæk let at læse. Og jeg kan også sige, at der kommer studiekredse både inde på instituttet, så vidt jeg ved, og heroppe fortsat med Grandkursus. Og sådan her er også fra Grandkursus. At være til gavn og glæde for levende væsener er livets mening. Og jeg har fået til opgave at fortælle menneskene om denne livets mening. Disse mine kvalifikationer til at fortælle om livets mening har jeg fået igennem mine egne åndelige evner. Det er evner, som alle mennesker er ved at få udviklet. Jeg er ikke favoriseret af Gud. Der er ikke noget ved mig, der er særligt. Jeg er ikke en undtagelse fra det hele. Det er jeg absolut ikke. Jeg har ikke en eneste smule viden, som de ikke vil komme til at få på samme måde. Det kommer ikke af sig selv. Det kommer ikke, før man selv har tilegnet sig denne viden igennem sin udvikling. Ja, og hvilke områder er det så? Nu kunne vi tage uendelig mange forskellige områder, som er i spil for os i den her udviklingsproces, vi er i. Og her vil jeg bare nævne nogle få, som jeg tænkte at sige lidt mere om. En af de overordnede processer, vi er i, det er polforvandlingen. Og der er det jo den måske for mange nyhed,
at mændene, at vi har hørt om pandaerne, som er udrydningstruede, men i virkeligheden er alle i mænd udrydningstruede, og det er alle vi kvinder også. Men vi forsvinder jo ikke. Vi transformeres. Og det vi transformeres til, det er at blive mennesker. Så Martinus taler om, at vi skal blive til et tredje køn. Det køn, som har både den maskuline og den feminine pol i balance. Så det vil jeg knytte nogle flere kommentarer til. Men det er det overordnede for den bevidsthedsudvikling, vi står i. Nemlig, at vi skal udvikle vores medfølelse, vores intelligens. Og det følelse og intelligens giver anledning til, det er kærlighedsevnen. Og det er den intuitive evne, med hvilken vi vil kunne se bag ved det fysiske. Vi vil forstå og opleve det, som Martinus beskriver, han har oplevet. Vi vil få denne kosmiske synsevne, som intuitionen er. Men det er en gradvis udvikling, som er helt parallel med poludvikling. Ja, det er poludvikling, der styrer denne udvikling af intellektualitet mod mere og mere intuition. Og så er det dette store, som kan udtrykkes sådan her, at alle levende væsener skal blive i Guds billede. Det er altså målet. Og for mit eget vedkommende de første 20 år, jeg læste Martinus, så hoppede jeg let og elegant over at prøve at forstå, hvad det indebar at blive i Guds billede. Jeg synes simpelthen, det lød lidt for stort. Nu synes jeg efterhånden, jeg har begyndt at forstå det lidt mere, at det er muligt, at vi som individer kan nå frem til en Kristusbevidsthed, kan vi også kalde det. Kristus var også i Guds billede. Han kunne sige, jeg og faderen er et, hvilket Martinus jo faktisk også sagde. Fordi de havde den samme kærlighedskraft. De havde den intuitive evne til at gennemskue alt. Og det er når vi, som jeg beskrev før, når dertil at forstå, at jeg og Gud er et. At vi har et og samme jeg, som vi deler. At dybest set alle individer, men det er der, vi ikke ser det og oplever det endnu. Vi har den evige juvel eller kerne i os, lyskraften. Som Martinus siger et sted, jamen dette lys vil en kosmisk bevidst se i en bandit, i en plante, i et hvilket som helst individ. Og det er det lys, som er vores jeg. Og det er dette jeg, som er den store mystik. Jamen, hvad er det for en evig kraftkilde, som vores jeg er? Ud fra hvilket alt skabes. Intet kommer noget andet sted fra, end fra jeget. Men netop nu er vi nedblændet i vores syn. Vi bruger jeg hele tiden, men vi ved ikke rigtigt, hvad er det egentlig for noget. Og her er det, Martinus jo opfordrer os til at spekulere, fundere, at komme nærmere det, og han giver os den teoretiske forståelse af det, og så finder vi selv efterhånden vejene til det. Der er det specielle med at opleve jeget, hvis jeg lige skal tage det, at alt, hvad vi ellers oplever, det er noget, som er sket i et møde med omverdenen. Vi lever, og det, der opstår, det vil altid være et møde med omverdenen. Det er altså noget udefra kommende. Alle de erfaringer, vi har i vores bevidsthed, fra alle rejser i kredsløbet, det er noget, jeg har fået i vekselvirkning med andre, som jo så også er guddommen. Men når det gælder mit jeg, så afsætter jeget ikke nogen direkte oplevelser på den måde i min bevidsthedsstruktur. Jeget afgiver, det er bare sig selv. Det er i os.
Og det er denne søgen indad i os, tror jeg, kan være vejen for nogen. At prøve at fornemme dette jeg. For vi oplever det hver dag, men ubevidst. Vi bruger det hver dag. Jeg. Jeg er som observatøren til hele mit liv. Det var jeg, der var 10 år og 12 år og gjorde det og det, og blev ked af det og blev glad og alt dette. Og det er ud fra jeget, men jeget er sig selv, er kraftkilden, lyset bag det hele til alle tider, så at sige. Men inden jeg knytter nogle flere kommentarer til det, så tænkte jeg bare sådan rent tankemæssigt at spekulere på, jamen, jeg vidste, hvordan vores liv ser ud om 2 inkarnationer. Tja, man kan jo gætte på, det er om 200-300 år. Vi kan jo også kaste et lille blik bagud. Hvordan så det ud for, skal vi sige, 250 år siden? Så har jeg regnet mig til, at det var 1770, sådan cirka. Se, det var et noget andet liv, vi levede dengang. Ikke? Der stod vi på grænsen mellem oplysningstid og industriel revolution, som netop revolutionerede hele måden at leve på. Lidt gradvist selvfølgelig. Men hvad er det, vi oplever nu? Her, nu har vi en teknologisk revolution. Og Martinus taler jo om, at udviklingen går hurtigere og hurtigere. Og man kan jo stille nogle spørgsmål. Og det her, det var et af de mest futuristiske billeder, jeg kunne finde. Men jeg er ret sikker på, at det ser slet ikke sådan ud om 250 år. Men man kan jo bare for at spekulere lidt, tænke, jamen, gav vist om reinkarnationstanken er blevet almen gods, så at sige. Og man ved dette med, at bevidsthed og sjæl, det er noget, der overlever kroppen, og ikke er et produkt af vores fysiske krop og hjernen. Og hvad med stormagternes magtposition? Er den væk? Har vi fået en verdensregering, sådan som Martinus taler om? Han siger, at det går måske lidt længere tid, men stormagternes magtposition taler han om. Det er derfor, vi bliver nødt til nok at have nogle flere krige, fordi FN, altså det, som måske skal blive til en verdensregering, i hvert fald er forsøgende på det, så at sige, kan jo ikke fungere med vetoret. Det var noget, Martinus også udtrykte. Så længe stormagterne har vetoret, ja, så kan vi ikke få et demokratisk samarbejdende styre. Og mon kapitaldiktaturet er afskaffet. Det er det kapitaldiktatur, som Martinus jo siger, det er jo det, der er med til at få de mørkeste sider i vores bevidsthed frem, så at sige, at vi har pengene til at udtrykke vores egoisme med, hvis vi skal tage den vinkel på det. Og som nu er anledning til meget problem i verden. Ja, til og med til 2. verdenskrig taler Martinus om, at hvis der ikke havde været det kapitaldiktatur, og dengang, så tror jeg ikke, at der var nogen af os, der tænkte i kapitaldiktatur. Nu levede vi nok ikke dengang. Men ikke engang, når vi læste om 2. verdenskrig i skolen, at vi tænkte, at det var kapitaldiktaturet bagved, som var en af årsagerne til krigen. Men det er sådan, Martinus faktisk udtrykker sig et sted. Og når det gælder det her med penge, magten, så siger han også, jamen, hvad pengene kan gøre. Kapitaldiktaturet kan gøre meget værre skade, altså skabe endnu mere mørke end brintbomben. Det lyder jo voldsomt. Men Martinus kalder jo så også de slumbyer, som findes med måske næsten millioner af mennesker, eller 100.000 af mennesker, som lever under meget svære forhold. Dem kalder Martinus for økonomiske koncentrationslejre. Så her ser vi, hvordan dette diktaturprincip, som jo ses derude stadigvæk, men det er ved at blive afsløret. Og der er flere og flere, der ønsker noget andet, og gør noget andet, og arbejder for noget andet. Så gav vist, hvor vi er henne om 250 år. Og hvor almindeligt er det at spise kød om 250 år?
Og hvordan transporterer vi os? Og hvordan bor vi? Og hvad med robotterne? Har de mindsket vores arbejdstid? Martinus har jo en fremtidsvision, hvor vi kun har tvunget arbejde, så at sige, eller det, som bidrager til alles fornødenheder og alt, hvad det nu måtte være, at det kan beregne sig til nogle timer i ugen. Det bliver spændende. Det er sikkert en proces ned til så lidt. Men hvis jeg nu skal gå ind på det her med polforvandlingen her til slut, så kan man jo også spørge, jamen, hvor er vi på vej hen? Hvad er det, vi ser ske derude i vores samfund? Og så, hvis vi skal have det lange perspektiv, gav vist, hvor stor en del af befolkningen, som gifter sig om et par inkarnationer. Har I planer på at gifte jer om et par inkarnationer? Ja, det skal nok til grundig overvejelse, tror jeg. og er der ligestilling mellem kønnene? Ja, det burde der være, synes vi. Gør vi ikke det? Det er jo kun 100 år siden, som kvinder fik stemmeret. Ikke? Hvordan er det? Schweiz, der var det i 70'erne, eller var det endnu senere? Som mund ikke. Har vi ud over hun og han et tredje alternativ, som hvor Sverige jo er på forkant, og som har begrebet hen? For det vi kommer til at se, det er jo en eksplosion af de fænomener, som findes derude, at der er flere og flere mennesker, som på grund af denne polforvandling, og samtidig på grund af, at der måske bliver lidt problemer i det hele, kommer til at være forvirret i sin kønsidentitet. Og det er ikke så mærkeligt, fordi jo højere polforvandlingen, jo længere den går, des mere dobbeltpolet bliver vi, og des mere mennesker bliver vi, og des mindre bliver vi det køn, vi har gået igennem dyreriget med. Ikke? Så her er et område, hvor jeg synes, det er fantastisk med hen i Sverige, selvom danskerne har lidt svært ved det, af min fornemmelse. Nu har jeg boet 34 år i Sverige, så, og min mor var svensker, så jeg er halvsvensker. Og det er ikke så dumt at have to kulturer. Men hvorfor har man hen? Det har man jo af respekt for de individer, som ikke længere kan sige, jeg er han eller jeg er hun. Fordi de føler sig ikke som hverken han eller hun. Og er det mange mennesker? Ja, der er lidt forskellige cifre på det. Der er nogen, der anslår, og man anslår, det ligger mellem 0,2% op til 1,7% af verdens befolkning, som identificerer sig som interkønnet, altså mellem kønnene. Ikke? Og så kan man sige, 1,7, det er rigtig mange mennesker, men hvis vi tager middeltallet, det er sådan cirka 1%, så vil det faktisk være 70 millioner mennesker på jorden. Og hvis vi tager det laveste tal, en femtedel mindre, 0,2%, jamen så vil det stadig være over 10 millioner. Ja, det vil være næsten 15 millioner mennesker. Det er ret mange mennesker, som er i en svær situation. Og hvem fortæller dem, at det er en naturlig position for mange af dem at være i? Nogen måske forceret på forskellige måder, fordi Martinus har garanteret os, at dette med polforvandlingen, det er noget, der er smertefuldt. Det er der, det mørke, så at sige, hænger ved længst tid. Og jeg gætter på, at vi alle sammen har opdagede det, at det er på disse områder, hvor vi græder vores modige tårer og føler jalousien og alt, hvad det nu måtte være, og hvordan skal vi leve og partner og alle disse ting og egen seksualitet osv. Og her er det også, at Martinus kommer med det glade budskab, at vi skal udvikles videre. Den seksualitet, som hører dyreriget til, er i opløsning på forskellige måder. Det er kærtegns intimiteten, som bliver det centrale i den menneskelige seksualitet.
Og her er der jo i allerhøjeste grad måske behov for Martinus' analyser derude i den store verden. Fordi hvordan, faktisk i går, jeg ved ikke om der var nogen, der læste Information i går, men der har de en artikel, hvor overskriften lyder, de unge dyrker mindre sex og drikker mindre. Det sidste, det må vi jo bare klappe i hænderne for. Og det første, det ved jeg ikke, om vi skal klappe i hænderne for. Det skal jeg overhovedet ikke kunne bedømme. Men det viser, at der er ved at ske noget på det område for menneskene. Og hvis vi kigger over til Japan, så har de kæmpe problemer med deres tilvækst, befolkningstilvækst. Fordi de unge ikke dyrker sex, ikke gifter sig, ikke engang vil have relationer. Jeg har tabt tiden her, for jeg kiggede på det forkerte tal her på min computer. Så jeg kan se, at jeg bliver nødt til at afrunde. I artiklen så står der, at andelen 15-årige, der har haft samleje i 2009, var 34%, men 2017 er det 20%. En lille tekst her, som jeg synes, jeg siger en masse om den transformationsproces, vi er i. Og sådan her skriver Martinus. Nå, de kom frem begge to samtidig. Væsenet bliver mere og mere kærligt, men her begynder det at kollidere med ægteskabet. Og efterhånden, som der bliver flere og flere kærlige væsener, forsvinder den robusthed, denne kontrast mellem hanvæsenerne og hunvæsenerne indbyrdes, som findes på det dyriske stadium. Hos mennesket med en udviklet kærlighedsevne er det ikke den seksuelle dragning, men en varm, human følelse til at gøre godt, til at elske, holde af, skabe fuldkommenhed der, hvor der er kaos, til at rette op der, hvor der er fejl. Det er virkelig en dejlig evne, og den er meget udviklet hos nogle væsener. Jo mere denne evne er udviklet, desto dårligere ægtemage bliver et sådan væsen. Det er et dejligt væsen for sine omgivelser, men i ægteskabet kan det blive svært. Et væsen, der begynder at holde af alt og alle, kan komme i konflikt. Så her beskriver Martinus. Jeg tror, jeg lige skal tage. Jeg hopper den over. Og tager den sidste tekst her, som hvor bønden er jo hjælpemidlet på vejen ud af det mørke, vi er i, ind i mere lys. Forstå, at vi hele tiden, det eneste, vi har med at gøre, er Gud. Og Guds redskaber er alt, vi har omkring os i form af mennesker og natur. Og sådan her skriver Martinus. Man ser desuden væsenerne som guddommens sanseredskaber. Derved forstår man, at den eneste virkelige måde at kærtegne guddommen på, det er at kærtegne ham gennem sin næste, ved at elske sin næste som sig selv. I denne tilstand er forholdet mellem gudesønnen og guddommen så fuldkomment, som det overhovedet kan tænkes. Fordi man her virkelig forstår, at der dybest set kun er to væsener i hele verdensaltet. En selv og guddommen. Og faderen står der. Tak skal I have.